Sebastian, ja. Lige hurtigt. Er du klar? Sure. FC Barcelona eller Liverpool? FC Barcelona. Lav mad eller vaske op? Lag mat. Score et mål eller redde på stregen? Vanskelig. Redde på strek. Pølse i lumpe eller en fransk hotdog? Pølse i lumpe. FIFA eller Fortnite? FIFA. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Definitivt uden ananas. Sådan. det er en vigtig spørgsmål der. Læse en bog eller gå i biografen? Læs en bog. Tour de France eller ishockey? Ishockey. Og den sidste. Britney Spears eller Taylor Swift? Taylor Swift. Good. Good. Ja. Nice. Pølse i lumpe. Prøv lige at forklare, hvad det er til de unge fans. Pølse i lumpe. Det er en slags, jeg vil ikke sagt pannekake, men en slags havre variant.